Hvordan går det? Det går rigtig godt. Og det er Günther her, jo. Jamen, Günther, det er Katrine. Hej, Katrine. Hallo, Günther. Hvordan så? Hvad så med? Ja, hvad så? Hallo, hvad med dig? Nej, det synes jeg heller ikke. Det er lidt lorteliv. Hvad laver du? Ja, det ved jeg ikke. Jeg er ved at designe lidt tøj, men min mor kan mig ikke lov til noget som helst. Så har jeg problem. Altså, jeg kan forstå, hvad jeg mener, fordi jeg vil gerne have nogle penge, men det kan jeg ikke få. Og så bliver jeg nødt til, ja, der er meget med banken, og så er der på det der kærester og alt sådan noget. Det er bare mit liv, der er rigtig godt. Ej, hvor surt. Ja. Mit liv, det er sådan lidt... Halvkæret? Ja, det er lortet, sådan, altså. Ja. Det er sådan lidt lortet, sådan lidt. Det er slags pølse, der bliver skødet ud, eller? Ja, nærmest. Jeg føler mig som sådan en, der kommer ind og ud, og jeg ved ikke, hvad det er, at sker i mit liv. Mit liv er en pølse. Ja, sådan er mit med dig. Jamen, altså, mit liv, det er sådan lidt anderledes. Jeg har bare problemer over det hele. Ja. Så, jeg har problemer med min endetarm. og med min hoved, og med min ene finger. Det er bare til at ske for mig i de 1000 år, jeg lever. Jeg har altså levet i 2000 år, så er jeg lige dobbelt så gammel som dig. Men jeg har... Det skal jeg ikke være unge. Ja, det... Mit liv er en pølse. Oh my god. Ja, det er... Okay, Katrine, baby. Lisa. Ja.